Hej hej, så er vi live igen her for anden gang. Det her det er jo så video nummer 2. Og i dag der har jeg prøvet at placere lyset en lille smule anderledes. Jeg kigger lige ned hurtigt, for jeg skal lige tjekke, om videoen den er live. Så. Det ser faktisk sådan ud. Så, og jeg kan også se, at der er flere, der ser med godt. I må lige sige, om I kan høre lyden, om lyden den er okay. Jeg er nemlig uden mikrofon i dag. Jeg kan ikke lige finde den. Den er blevet lidt væk. Så jeg skal prøve at snakke lidt mere tydeligt. Hej Connie. Velkommen til. Og Helle, hun er også med. Hej faster. Så, det er jo super spændende. Det er jo i dag, vi slår masker op. Og jeg slår jo op på rundpind og strikker Magic Loop rundt. Men jeg har lovet, at jeg også lige vil vise, hvordan man senere hen kan få det flyttet over på strømpepinden og så strikke rundt på strømpepindene. Tå op er jo klart lettest med Magic Loop, men der er nogen, der synes, Magic Loop er lidt træls og kan rigtig godt lide det der med strømper, der bare glider på strømpepindene. Opslaget anbefaler jeg ikke at lave på strømpepinden, fordi der synes jeg, det bliver en lille smule løst. Hej Birgitte, og velkommen til. God aften til dig også. Men det viser jeg, og så vil jeg også lige gøre lidt reklame for de her små bitte. Hej Stine. Små bitte bitte nuttede rundpind her. Jeg har jo lavet en video over på YouTube, hvor jeg viser, hvordan man strikker rundt på dem. Og det kunne også være en fordel, når man når op ad benet, måske at skifte dem. Hvis man er typen, der godt kan holde på sådan noget her, fordi det var altså her er vandet i deles. Hej Mette, velkommen til. Så lykkedes det. Det var rigtig godt, at du kom med ind. Ja, jeg synes jo, de er super fine at strikke rundt på. Klart, det går meget hurtigere for mig med strømpepind. Det har jeg jo strikket på en evighed, og Magic Loop går også super hurtigt. Og det her går lidt langsommere, for det har jeg faktisk kun lige lært. Og sådan er det jo med alting. Og sådan er det også, når man skal til at lære Magic Loop. Jeg ved for mange af jer, der er Magic Loop, det er det nye, som I gerne vil lære. Og det er ikke helt let. En anden ting, som jeg synes er rigtig rar at have med, det er sådan en digital omgangstæller. Den behøver ikke at være digital, men en omgangstæller af en art. Nu nulstiller den lige, for den var på et eller andet. Og så tænker jeg, at jeg kan vide, hvad jeg strikker. Nu har jeg nulstillet den, så er det bare ærgerligt. det er i hvert fald, det kan være en fordel at have sådan en med sig, hvis man bliver lidt tabt i omgangene og sådan. Og ellers så kan man jo lægge x antal stykker slik frem, og hver gang man har gjort en omgang, eller hvad man nu skal lave en udtagning, eller hvad det er, man lige har et stykke, og så når det er væk, så er man jo færdig. Medmindre man er kommet til at spise for meget og lidt for hurtigt. Eller har glemt at spise, så på den måde er det måske ikke så godt. Tælleslik er ellers noget, jeg varmt anbefaler. Det giver bare lige lidt herunder, men det skal man ikke tage så tungt. Godt. Nu er klokken snart halv. Jeg går ikke rigtig helt i gang, før den er halv. Jeg sidder bare og sniksnakker indtil der og siger hej. Hej Jette, velkommen til. Dejligt at se dig igen, Jette. Det er jo ærgerligt, vi ikke skal være sammen i weekenden alligevel. Så, men sådan er det. Og jeg vil også sige, at jeg har ikke været så meget inde i gruppen i den her uge her, fordi det er sådan, at Leia, hun har lagt sig syg med voldsom diarré. Så hun er hjemme. Og ja, det er jo så også. Det er jo alligevel. Men så jeg når ikke helt så meget, som jeg gerne vil, men jeg forsøger lige at tjekke ind og sådan lige sige hej og sådan lidt. Så. Godt. Jeg kan se, at der er flere, der popper på også her. Det er rigtig godt. Vi er 12, der ser med live lige nu. Og jeg gik jo også først live her klokken halv. Nu håber jeg ikke, at jeg er inde i noget med noget håndbold eller noget i dag. Det er lidt pinligt at indrømme det, men jeg ser slet ikke tv-kanaler. Jeg ser kun HBO og Netflix. Så ja, jeg har helt glemt, at det er sådan noget med, at der kommer noget klokken et eller andet i fjernsyn. Hej Heidi, velkommen til. Så ja, nå, nu er klokken halv, så nu skal vi i gang. Og derfor så laver jeg lige sådan en lille manøvre lige om lidt, hvor jeg får vendt kameraet. Hej Lene. Sådan der. Yes. Jeg strikker jo i Pernillaen, og jeg har lagt en video inde i gruppen, hvor jeg snakker lidt mere om at bytte garn ud. Det er en video, jeg har lavet for nogle måneder siden. Men der går jeg faktisk ret meget i dybden med det der med at bytte garn ud. Og hvis der er nogen, der tænker, hvilken farve er det, jeg strikker i, så er det jo ikke spejlvendt lige nu her. Det er 829, for jeg har lige præcis med vilje ikke lavet den være spejlvend. Jeg synes, det er en mega fed farve. Den er ret sprød.
Pernille er ved at være rigtig godt med. Jeg var en af dem, der i starten, der garnet udkom, tænkte, hvor alle farverne? Der er kun blåt. Men nu begynder der at komme nogle af de gode. Der mangler selvfølgelig stadigvæk den gode gule. Den har de ikke. Men det kommer. Det er jeg sikker på. Det er jeg helt, helt sikker på. Godt. Nu, jeg tager garnet fra midten af. Det gør jeg altid. På trods af... Ej, Lene, strikker du i den samme farve? Gud, hvor sjovt. Ja. Lige nu her, der kører der sådan lidt rundt med, at strikkefastheden, den kan være forskellig, hvis man tager indenfra og udefra i et garnnøgle, der ligesom er rullet op som sådan en, I ved på et krydsnøgleapparat i hvert fald. Og jeg har prøvet med nogle forskellige garnnøgler, og min strikkefasthed er ens, og jeg synes, maskerne er ens, uanset hvad. Men det var der sådan en, hvor jeg ligesom tænkte, og det ved jeg, det var der flere af mine designkollegaer, der også gjorde, og særligt dem, der underviser, er lidt nørdet i det. Vi har alle sammen siddet og slået op og strikket rundt. Og for nogen, der er det altså forskel i strikkefasthed, men vi blev enige om, at det kommer meget an på garnet, hvordan garnet er spundet. Og jeg kan så sige, i hvert fald i Pernillaen her, der er min strikkefasthed overhovedet ikke spor anderledes. Godt. Hej Lisen, velkommen til. Så er vi klar. Og det her, det er jo lidt af en manøvre her, når der skal vendes. Det er noget med, at I får lidt dobbelt her. Sådan der, til de er der. Og ja, næsebor, rodet oven over skabet, og så videre. Og så er jeg vist næsten klar til at vende her, tror jeg. Jeg skal lige have det hele til at stå nogenlunde. Sådan der. Godt. Næsten. Skal de se. Så vender vi. Yes, sådan der. Der ligger lidt garn her, hvor der ikke må blive væk. Jeg har fået et garnpakke. Og det er jo strømpebukserne, vi strikker. Og jeg strikker jo den største størrelse til Leia her. Og jeg flytter bogen nu her. Jeg skal slå 4 plus 4 op. Det gælder jo for alle størrelser. Sådan der. Godt. Så tager jeg min rundpind her. Og holder rundpinden herovre i venstre hånd. Hvis man synes, det her opslag bliver lidt løst nu, det er jo en meget lille sok, man starter med, så man kan jo hurtigt se, om man synes, det bliver pænt. Og hvis man ikke synes, det bliver pænt, så synes jeg virkelig, man skal gøre det om. Så kan man lave 8-talsopslaget her på nogle mindre pinde, altså nogle tyndere pinde, så bliver det lidt finere. Det jeg gør, det er, at jeg har min garnende her, og den skal være så lang, som den skal være, for at kan blive hæftet. Det er jo cirka sådan der. Og så kører den bare ind mellem pindene. Og så holder jeg altså pindene mod hinanden. Sådan her. Og så kører jeg i 8-taller. Ovenover og nedenunder. Ovenover og nedenunder. Det var 2-2. 3-3-4-4. Og jeg slutter fra neden og kører garnet bagud. Og så lægger jeg det bare hen over fingeren, så jeg er klar til at strikke. Og holder på min pinde her. Og det er den nederste pind, jeg skal hive i. Jeg holder godt fast på min masker her med min tommeltot. Og så hiver jeg lige her, sådan så jeg har sådan en wire dims her på begge sider. Godt. Og jeg skal lige op, sådan så jeg også kan se, hvad jeg laver her for jeres kommentar. Så står der jo her, dyk. Omgang 1. Strik alle masker ret. Og omgangen, det er jo altså hen over alle pinden. Og så skifter jeg lidt mellem at snakke om omgang og pinden, og det er fordi, at i Magic Loop, så 2 pinde, det er lige med en omgang. Sådan her. Man kunne køre det her garn ind på vrangsiden nu, men jeg kan faktisk, har jeg lige fundet ud af, ret godt lige at lade det hænge. Jeg er lige ved at strikke nogle vanter også på samme metode. Faktisk bare ud for opskriften her, og så laver jeg bare lige en tommelkil i. Så, hvad hedder det så? Det hedder ikke to op vanter. Pegefinger ned, vanter. Jeg ved ikke, hvad man kalder dem. Sådan der. Og så hiver jeg bare lige igennem. Jeg skal nok prøve at være lidt mere langsom. Og jeg laver bare denne her hænge. Så nu kommer fiffet i forhold til udtagningerne. For det er nemlig sådan, at det er enormt svært at lave, hvad hedder det, lænkeudtagninger allerede nu her. På den her pind. Ikke på den her pind, men på denne her pind. Og det har noget at gøre med, at der mangler ligesom noget... nogle lænker nede imellem, som man kan hente op. Og det lille fif,
Det fandt jeg ud af, da jeg strikkede min vanter, for jeg havde jo glemt, at jeg havde garnet hængende herover. Nu skal jeg lige have mit garn. Det hænger jo herover. Og I ved godt, man tænker jo altid, at der hvor garnet hænger, det er omgangsstart. Så jeg strikkede jo bare frisk lige sådan en ekstra halv omgang, uden at opdage det. Og så fandt jeg faktisk ud af, at det var meget nemmere at lave de her udtagninger, og det bliver faktisk overhovedet ikke at se. Så nu lader jeg bare den her hænge her, og så er vi klar til første omgang. Hver gang jeg har strikket min pin ud, så holder jeg på min pindespids her, og på min wire, og så vender jeg. Ja, 8-tals opslagning, den skal trænes. Den skulle jeg altså også træne lidt mere end 3 gange, skal jeg hilse sige, før den blev pæn. Og jeg kan virkelig anbefale til at starte med at gå ned på tyndere pinde, og så på et tidspunkt, så sidder den bare fast. Sådan der. Så kommer vi her til udtagningerne. Og mit garn, det hænger bare her. Og det har jeg jo så besluttet nu af min omgangsstart, for jeg har jo strikket den der halve omgang mere, og det har jeg bare bestemt, at jeg har gjort, og det må man gerne i en opskrift. Man må gerne fifle lidt. Det er ikke strikdesigneren, der bestemmer, selvom de gerne vil tro det. Det er dig, der bestemmer. Det er dit strikketøj. En ret. Så dykker jeg ned her og henter længden bagfra med min pind. Så er det. Bagfra. Og så tager jeg den op her. Og så skal den strikket. Og det her, det er jo ikke... Jeg ville have ønsket, at min Adelaide-pinde, de var fri, fordi de har sådan en god spids. Det var de ikke. Og Susanne, du nåede næsten med. Ja, man kan også øve sig med lidt flere masker, fordi det er svært kun med 4. Det er rigtigt, så hvis man bare tænker, at man lige laver sådan en øver, hvor man lige strikker en omgang og 2 bagefter, så er det en god idé at tage lidt flere masker. Så er det den næste udtagning her i slutningen af pinden. Den går jeg bare ned og henter forfra. Og i stedet for sådan at huske sådan noget højre og venstre og alt det der, så kan det være en god idé bare at øve sig i at huske, at i begyndelsen af pinden, her, vi kan godt se, det er lidt træls også med de her lidt lange her, det er faktisk derfor, jeg også anbefaler både 60 og 80, det er faktisk, fordi her i starten, der er 60'er-pindene faktisk lidt lettere til det her Magic Loop. Sådan der. I starten af pinden, der henter jeg længden bagfra, og hvis man synes, det kan være svært at dykke ned og hente den her bagfra, så kan man altså også bare dykke ned forfra, sætte den op på pinden, shup, og så strik den. Hej Karen Margrethe, velkommen til. Og jeg gemmer jo de her videoer her, dem gemmer jeg, og lægger dem på YouTube også. Og hvis man sidder derude lige nu og tænker, jeg kan se videoen, men jeg kan ikke få lov til at kommentere, så kan årsagen være, at du ikke er medlem af gruppen. Så skal man bare lige klikke om at blive medlem. Her der hentede jeg masken forfra, længden her, forfra, shup, og strikker den drejet ret. Sådan der. Og på de første 3 omgange her, der tager man jo ud på hver evig eneste omgang. Og det gør man simpelthen for ligesom at få sådan en god start på udtagningen, og så bliver det mindre og mindre. Det giver en langt finere bue, i stedet for bare at tage ud på hver anden omgang. Sådan der. Jeg tager lige en omgang mere med udtagninger, og så skifter jeg faktisk lige over til nogle strømpepinde. Og det er jo sådan, at der er nogen, der gerne vil strikke dem her som leggings. I den her uge her, der har I fri. Jeg der gerne vil strikke dem som leggings. Sådan der. Jeg går live hver tirsdag kl. 20.30. Og så afhængig af, hvor mange videoer jeg laver i løbet af ugen, så går jeg også live en gang i løbet af weekenden. Og der kan jeg aldrig sige, før vi lige når weekenden, præcis hvornår det bliver. For det kommer lidt an på nogle familieplaner. Sådan der. Shup. Og så skal jeg ned her og hente længden igen. Her. Så det er forfra i slutningen af pinden, og bagfra i begyndelsen af pinden. Og det var her, jeg godt kunne have brugt den her, for jeg har jo taget ud på en gang, og jeg er i gang med den anden omgang. Jeg kan godt lide at sætte den her på tommeltotten. Det er lidt forskelligt, hvordan man godt kan lide at have sådan en her. Jeg går ikke rigtig med ringen over hovedet ellers. Det gjorde jeg engang, men jo mere jeg strikker, jo mindre går jeg faktisk med smykker. Jeg ved ikke lige hvorfor. Sådan der. Og så henter jeg den her. Stine, jeg skal nok svare på det spørgsmål lige bagefter. Stil det igen, hvis jeg glemmer det.
det der med at hente masken eller linken bagfra, det var jo som sagt lidt svært. Og jeg kan se nu her, når jeg bare sidder og snakker, at jeg faktisk tit bare gør det her med at hente den forfra og lægger den op på pinden. Det synes jeg jo åbenbart er lettest, kan jeg se. Sådan der. Så. Og ja, jeg kigger lidt hen over kameraet og ikke igennem kameraet. Sådan, så er strikket. To udtagninger. Og så er det jo lige, at jeg skifter til strømpepind. Og jeg beslutter mig for, at hen over den første pind her, der strikker jeg bare. Jeg strikker for, når jeg strikker rundt med strømpepind, så strikker jeg ikke med 5, så strikker jeg med 4. Og dem her, de har ikke helt samme størrelse som de her strikkepind her. De har, ja, det var hvad jeg lige havde liggende. Så det er det, det bliver. Men det gør jo ikke noget, fordi det her det er bare for at vise det. Så travler jeg op senere. Sådan der. Den her den skal lige have ud at hænge, så jeg har min omgangsstart. Sådan. Godt. Her på den første pin her, der deler jeg mine masker i to. Og jeg har jo 2, 4, 6, 8. Så jeg tager bare og strikker 4 masker. Og jeg skal huske min udtagning. Bup, bup. Sådan her. Og så siger jeg 1, 2, 3, 4, og det bliver så en 5'er her. Så har jeg 4 tilbage, og så tager jeg den næste her. Det kan man gøre ret hurtigt, efter man har lavet sit 8-tals opslag, det her. Og så går jeg lige ind og henter her. Og det her, det er jo altså kun, hvis man synes, åh, Magic Loop, det gider jeg ikke at bruge mit liv på. Jeg elsker min strømpepinde. Og sådan har jeg det jo, når jeg strikker skaft ned, foretrækker jeg strømpepinden, og når jeg strikker tå op, så foretrækker jeg rundpinden. Sådan her. Den sidste pin her, den, der strikker jeg bare alle maskerne over på en pin, og husker naturligvis mine udtagninger. Nu vil jeg bemærke, at strømpepinden heller ikke er lige tyk. Sådan der. Shup. Og en udtagning. Jeg tror faktisk næsten det letteste at hente den. Nu er jeg lidt i vejen for alle mine pinde, kan I se. Så der må jeg strække lidt i det, kan I se. Jeg tager fat med min tommelfinger sådan lidt. Jeg strækker lidt i det. Det dør det ikke af. Det er garn. Sådan der. Så fik jeg fat i to, kan jeg se. Så. Nu har jeg en lænke. Får den op her. Og får den strikket. Det gjorde jeg ikke. Jeg strikkede gennem trådene. Sådan der. Jeg prøver også på at holde øje med, at jeg stadigvæk er inde i kameraet, fordi det er sket før, jeg er løbet uden for kameraet, og ikke har opdaget det før langt senere. Hej Art, velkommen til. Dejligt at se dig igen. Sådan der. Og så er det den sidste udtagning her, hvor vi tager ud på hver omgang. Så begynder vi at tage ud på hver anden omgang, og det er jo forskelligt for størrelserne, hvor mange gange man skal tage ud. Sådan der. Nu kan I se, nu er mine strømpe, eller mine rundpinde, de er strikket væk, og så har jeg kun min strømpepinde tilbage. Og så strikker jeg lige en omgang på dem. Og så skifter jeg tilbage til Magic Loop igen. Og viser lidt mere Magic Loop. For det ved jeg, der er nogen, der gerne vil se lidt mere ad. Lidt mere af, hedder det. Sådan her. Så. I kan godt se, så nu bliver det pludselig lettere. Jeg har haft enkelte på strømpekursus, der faktisk har formået at slå op med 8-tals opslaget. Og været helt tilfredse med det at strikke rundt på strømpepinden lige fra starten af. Så de startede med at strikke hen over to. Og så sluttede på anden omgang eller sådan noget med at strikke hen over tre strømpepinde, ligesom jeg gør, hvor man strikker med den fjerde. Men som sagt, det synes jeg er problematisk. Jeg synes, mit bliver ikke pænt, så derfor så gør jeg det ikke. Men jeg har set nogen, der kan få det pænt. Sådan der. Og ja, det er jo super fedt at se, at der er så mange. Vi er lige næsten. Vi er 149 i gruppen. Så det synes jeg er... Hov, vi tager jo ikke ud. Tog jeg ud herovre før? Det gjorde jeg. Det gjorde jeg. Der er jo ikke udtagning her. Jeg strikker lige baglæns. Altså travler op. Ikke baglæns, baglæns. Jeg synes, det er ret vildt, at der er så mange, der har lyst til at strikke med. Og det er jeg super glad for. Og husk nu, når I deler jeres billeder på Instagram og Facebook, og så brug hashtagget. Og I må også meget gerne tagge mig med mit snabelag, så jeg kan se det, I laver. Nogle gange så kan jeg på Instagram rigtig godt finde på at dele det i mine stories, og det kan jeg jo kun gøre, hvis du har en offentlig profil. Ellers så kan jeg ikke gøre det.
Sådan der. Jeg har allerede delt lidt. Der er nogen af jer, der har været flittige inde på Instagram. Sådan der. Så er jeg klar til at strikke rundt på rundpind igen, så væk med den der strømpepind. Og I kan godt se, den her omgangsstart her, den kan også godt blive væk. Så kan jeg godt lide at bruge sådan en markør. Enten sådan en her med sikkerhedslukning, eller sådan en her. Og faktisk lige nu her, der sætter jeg bare sådan en i, jeg kan flytte ret hurtigt, uden at skal lukke den op og lukke den i. Og den sætter jeg bare i herover. Ikke lige i samme maske, men masken under, der kan den godt sidde fint og hygge sig. Sådan der. Og hvis man ikke har sådan en, så kan mange andre ting altså også godt bruges. Okay. Annette, hun siger, hun lavede, hvad hedder det, 8-tal på sin Adi Trio, og det er super nemt. Vil det være, det er simpelthen nødt til at prøve. Jeg er lige nødt til at strikke dem fri, og så gør det, og så skal jeg nok lave en video over på YouTube med det. Fordi hvis du siger, det er nemt, så kan jeg da også. Altså, siger jeg nu, og kan ikke gøre det på strømpepind. Men Adi Trio, dem kan jeg da finde ud af at strikke på. Dem kan jeg faktisk rigtig godt lide. Og jeg kan også rigtig godt lide de små rundpinde, og jeg tror måske, det hænger lidt sammen. Sådan der. Så er det lige linken her, for jeg skulle have taget noget ud her. Og der kan jeg bare lige hive lidt i min maske, man kører lige nu, for at få fat i den. Det var ret smart. Sådan der. Hvor mange strikker på Magic Loop? Og hvem strikker? Altså Magic Loop, de skriver bare lige ML for Magic Loop. Og dem, der strikker på Adi Trio, de skriver AT. Og dem, der strikker på strømpepind, de skriver SP. Så kunne det være rigtig sjovt at se, også selvom jeg ikke er live mere, at se, hvor mange der faktisk strikker på det ene og det andet. Sådan der. I hvert fald nogen, der strikker Magic Loop, kan jeg se her. Yes. Fedt. Høj, der er godt nok, det er vildt. Strømpepinde. Yes. Så. Helle, jeg er spændt på, om du så, hvad du synes om det der med at få slået op. Og Adi Trio? Ja. Adi Trio, den er altså ved at vinde rigtig godt ind som sådan en god gedin strømpepind. Eller strømpestrikkerpind. Ærmestrikkerpind. Babystrikkerpind. Jeg kan også rigtig godt lide den. Og strømpepinden uden fod. Yes. Ja, fordi du strikker leggings, ikke, Birgitte? Det mener jeg nemlig nok. Det ved jeg, der er nogle stykker, der gør. Sådan der. Og det må jeg indrømme, det overvejer jeg da også lige et øjeblik, men i og med, det er mig, der afholder nitterloven, så må jeg nok hellere bare følge opskriften. Det gik helt i kase, du slår op på strømpepinden. Ja, det kan jeg godt forstå. Og det gik så, kan jeg forstå nu, Helle. Sådan der. Godt. Så danser jeg taget en gang mere ud. Sådan der. Og så er det en omgang uden noget. Sådan her. Jeg tænker, jeg vender ikke lige kameraet igen, men hvis man har lidt spørgsmål, man lige kan stille, så live. Og ellers så går jeg jo live igen i weekenden, hvor jeg viser op ved hælen, hvordan vi gør med udtagningerne der. Og der har Katrine Wohlleve, hun har gjort mig opmærksom på, at der er nogle ting der, der kan misforstås. Så det er jeg spændt på. Jeg har jo selv skrevet opskriften, så jeg misforstår det jo ikke. Og den er da også redigeret, så ja. Hende, der har redigeret den, har heller ikke misforstået den. Men den kan misforstås, så derfor så giver jeg lige lidt ekstra pusse deroppe. Jeg skal nok vise udtagningerne igen, fordi de kommer nemlig lige her om lidt på næste omgang. Så viser jeg dem. Og jeg skulle også, jeg blev spurgt om, hvor man måler foden. Det gør man simpelthen fra tåspids til hæl. Og ja, har jeg overhovedet en lille fod, jeg lige kunne vise det på? Det har jeg ikke lige nu, men det kan jeg da have lige om lidt. Yes. To på en gang og Magic Loop, det er en rigtig god idé, og det eneste, jeg vil sige, Karen Margrethe, det er, når du når op til skridtet og skal samle, det gør jeg med, hvad hedder det, også med 8-talsopslag, der er Magic Loop, to på en gang. Det kan godt være lidt vanskeligt at gøre, og der valgte jeg faktisk på det par, jeg lige har strikket til Leia, hun har allerede et par,
Der valgte jeg bare at slå helt almindeligt op, og så sy det sammen bagefter. I stedet for at lave 8-talsopslaget. Det må man nemlig gerne. Se, kan I se det? Der begynder at komme en lille tå. Hvilken bredde elastik? Jeg har bare skrevet bukselastik. Jeg bruger selv, 1,5 cm bukselastik. Sådan der. Så er det udtagningerne. Herover i begyndelsen. Mette, den svarer lige på bagefter. Så det kan godt være, at jeg lige skal scrolle op til den. I begyndelsen af pinden, der henter jeg den her linke her bagfra. Sådan der. Og det kan jeg godt synes kan være vanskeligt. Derfor så gør jeg bare sådan, at jeg dykker ned og lægger den op på pinden. Sådan der. Og så strikker jeg hen til, der er en maske tilbage her. Hvor nu taber min maske på køl. Sådan der. Og så henter jeg den forfra og stikker ind og strikker den drejet ret. Og husk, videoen her, den bliver jo liggende på YouTube, så man kan, eller her på Facebook, så man kan se den flere gange. Og man kan også se den på YouTube, og der er også en video i bogen, der viser det her. Den viser bare ikke lige tippet med den halve ekstra omgang, fordi at, så klog var jeg ikke, da jeg lavede den video. Det er jo af skade, bliver man klog, ved I godt. Så det er alle de fejl, man laver, det bliver dem, man bliver klog af. Sådan der. Bagfra. Altså løfter op her forfra, sætter den op på pinden, sådan der, eller dykker ned og henter den bagfra, alt efter hvad man har flere for i sin strikkepind. Strikker den helt almindelig ret. Strikker til sidste maske. Okay, du strikker til en 3-årig med en fodstørrelse 26. Jeg skal lige ind og se fodmål med det, så den kommer jeg til at skrive tilbage til dig i en kommentar. Det skal jeg lige undersøge. Så det skal jeg nok lige skrive tilbage i en kommentar til dig med det. For jeg kan ikke huske, hvor lang den fod den er. Eller om den lige skal forlænges en gang. Sådan der. Bum. Det var det. Sådan der. Og Lotte, du siger tak, så jeg går ud fra det, fordi nu gav det rigtig god mening. Se, nu faldt min omgangsmarkør ud. Derfor så kan jeg måske nogle gange også rigtig godt lide dem her. De falder ingen steder, men det tager jo så lidt tid med at åbne og lukke. Sådan der. Godt. Sådan. Og sådan fortsætter man jo altså bare med at strikke rundt. Der er flere, der strikker til nogle størrelser, der ikke er i bogen. Og til de fleste, der har jeg skrevet sådan, jamen er livvidden sådan, så den passer til den største. Og det er den. Men så er det jo det, som Mette også skriver. Og foden er måske lidt længere, hvad skal jeg så tage højde for? Og det havde jeg lovet, at det ville jeg gerne hjælpe med at finde ud af. Så jeg finder mit fodmåleskema frem. Og med det kan godt være, at det først bliver i morgen, at jeg når det, fordi det har jeg ikke liggende på computeren. Så det ligger i en mappe. Og når jeg er færdig her, så er det min mands tur til at arbejde hos. Vi er begge to selvstændige og har sygt barn. Så der ved jeg, der er jeg ikke lige på. Og ligesom du siger, du er kommet til at strikke udtagningerne på hver anden omgang ned på tåen. Og så bliver den bare lidt mere spids. Det gør den nemlig. Men du er på vej op ad benet, fordi du tyvstartede. Ja, så har du bare en lidt mere spids tå. Ved du hvad? Den er der altså også. Hov, jeg glemmer at trykke her. I mange andre opskrifter, så skal man også bare gøre det på hver anden omgang. Og Mette, du siger, det er fuldstændig okay. Det er godt. Så vil jeg med god samvittighed gøre det i morgen. Vi krydser jo fingre for. Leia, hun har god mave i morgen, og jeg kan sende hende i dagpleje. Sådan der. For jeg har da et par film, der skal filmes. Så det er ret svært at nå på en middagslur. Sådan der. Nu har jeg strikket rundt og rundt og rundt her. Og se, man kan jo næsten ikke engang se, at jeg har strikket med andre pinde her på et tidspunkt. Det er jo fordelen ved sådan noget lækkert uldgarn. Og sådan her ser tåen altså ud hernede i spidsen. Sådan der. Jeg tror lige, at jeg vender en gang. Yes. Så fik I dobbelthage, rodet hen over skabet. Sådan der. Og så vil jeg lige slutte af med, på god manér hedder det vel. Sådan der. Ja, og
herover, der har jeg så sådan et tæppe stående, som jeg skal bruge til noget fotoshoot i morgen, så det er derfor, det står der. Jeg kan se, at jeg er i nogle kommentarer. Sådan der. Ja, jeg siger jo tusind tak for, at I så med i dag. Det her, det var video 2, og jeg kalder dem jo simpelthen video 1, video 2, video 3, sådan, så det er meget let at finde ud af. Videoerne, de ligger herinde på Facebook-gruppen under videoer. Man klikker bare under videoer. Og jeg skal sige, at de også kommer på YouTube. Det gør de 1-2-3 dage senere, afhængig af situationen herhjemme. Sådan der. Og jeg er inde og tjekke lidt i spørgsmål. Jeg svarer ikke lige på alt, for jeg kan se noget af det, det svarer andre på. Og det er super, super fint. Det er jo meningen med sådan en gratis knit-along her også, at man hjælper hinanden lidt på vej. Og det synes jeg bare, I er mega gode til, så det synes jeg er ret cool. Og ellers så synes jeg jo, der er rigtig, rigtig god stemning herinde. Og det er jo dejligt. Og glem nu ikke at dele nogle billeder. Jeg har allerede lagt op inde på Facebook også. Under meddelelser hedder det. Jeg skulle lige kigge, om jeg så det, sagde det rigtigt. Der ligger allerede fanen til uge 2, hvor I kan lægge op. Og man må gerne lægge op flere gange. Sådan, nu er jeg slået op, og det ser sådan her ud. Og nu er jeg strikket videre, og det ser sådan her ud. Eller jeg har gjort det her, men det ser ikke rigtigt ud. Er der nogen, der kan se, hvad der går galt? Altså sådan, så man ligesom får hjulpet hinanden. Men også lidt en pralerunde for, at man når de mål, man har sat sig. For vi skal jo være færdige med første fod på tirsdag. Tirsdag kl. 20.30, der starter næste uge. Så hver uge skifter om tirsdagen, og det er kl. 20.30, jeg går på live. Der sover lejer nemlig. Så ja, og Connie, hun siger tak for tips i dag. Og hvis man har noget, hvor man sådan allerede tænker nu, det vil jeg rigtig gerne have vist i forhold til hælen, så bare skriv det derop under uge 2. Så skal jeg nok lige tage det op. Og hvis jeg lige ser det 10 minutter, inden jeg går live, så kan det godt være, at jeg ikke får det taget op. Men jeg skal i hvert fald have husket, at jeg skal prøve at overtage opslaget på Aditrio, og så få lavet en video med det. Det vil jeg vildt gerne. Så yes. Tusind tak for i aften. Jeg skal forsøge nemlig at gøre de her også lidt korte, så vi ikke sidder her hele aften. Så jeg synes nemlig, der er nogen, der har nogle videoer, der er enormt lange, hvor man sidder og tænker, bliv nu færdig. Så derfor så siger jeg, tak for i aften, tak fordi I strikker med, tak fordi I så med. Husk at del med farverig babystrik kald hashtag foran selvfølgelig, både på Facebook og på Instagram. Vi ses, hej hej.